Jeg hedder Lars Brink Thygesen. Jeg er miljøkonsulent i Danmarks Sportsfiskerforbund. I går fremlagde regeringen en plan for væksten i dansk landbrug. Og vi er chokerede, fordi nu vil man nedsætte det areal, der skal beskytte vores vandmiljø fra 50.000 hektar til 25.000 hektar. Og det handler selvfølgelig om randzonerne langs vores søer og vores vandløb. Jo længere afstand der er fra de intensivt dyrkede arealer til åbent vand, jo bedre er det for det liv, der er i vores vandløb og i vores søer og ved vores kyster. Et andet problem, som vi ser, det er, at man har fjernet et virkemiddel fra det katalog, som skal danne basis for rammerne i vandråden. Det ændrede vedligehold, grødeskæring, og vi har siddet med landbruget, og vi er egentlig nået til enighed om, at det giver kun mening at ændre vedligeholdet der, hvor der er fald, der, hvor der er strøm i vandløbet. Og de steder har landbruget ikke problemer med afvanding, hvor landskabet falder og vandet løber hurtigt væk. Så det er helt uforståeligt, at man har halveret arealet og samtidig taget et virkemiddel ud, som vi kunne spare en masse penge ved at implementere i Danmark.